Sådan der. Så kan vi jo lige få ham med igen. Min lille søde lille hundevalp, Ølle. Og så må I huske at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde lille hundevalp, Ølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid. Og det mener jeg. Med det samme, når I får tid. Vi får ret meget med parenting.